Hej, velkommen til Ure for alle. Mit navn er Adrian. Til denne her video har jeg selv valgt en pakke, vi skal kigge nærmere på. Eller det vil sige, jeg har indtil videre fået indsnævret valget til, at det skal stå mellem en af to pakker. Og de to pakker, der skal vælges mellem, det er denne her pakken, som har nummer 32. Og så er det denne her pakke, som har nummer 34. Pakkerne ser jo identiske ud udenpå, men de skulle gerne indeholde noget forskelligt. Og ud fra de labels, der har siddet på pakkerne, er det ikke til at se præcis, hvilken pakke, der indeholder hvilket ur. Så jeg synes, vi skal få valgt en pakke, og skal vi ikke bare tage den her pakke nummer 32, så lad os få vendt kameraet og se, hvad der er i den her pakke her. Nå, som sagt, pakke nummer 32. Lad os kigge på, hvad den indeholder. Det var første del af udpakningen. Så lad os se, om vi kan komme igennem det næste lag også. Det var den anden del af udpakningen. Så mangler der kun et sidste lag her, så lad os tage hul på det også. Og hvad har vi så herinde i? Der har vi det, et vægur, som en model af et Rolex GMT Master 2. Men lad os kigge nærmere på det. Man kan have mange meninger om det at købe sådan et ur her. Og det er selvfølgelig en smagssag, om man synes uret er flot eller ej. Der er dog en altovervejende grund til, at jeg købte det her ur. Og den grund, det er det her, mit Rolex 16710. Det er en GMT Master 2 i kogeudgaven. Og så vidt jeg lige kan huske, så købte jeg det tilbage i 2004. Og nu synes jeg altså, det ville være fedt at have en model af det her som et vægur. Så derfor har jeg købt væguret her. Men jeg synes, vi skal kigge lidt på væguret, og så kan vi sammenligne de to uger bagefter. Så lad os starte med væguret her. Hvis vi kigger på dimensionerne af uret her, så er det næsten 34 cm i diameter. Det er 5 cm tykt, og så vejer det 1,5 kg. Og det gør det primært, fordi det er lavet af metal, og altså ikke af plastik. Urskiven, den er sort, men der er ikke tale om en fancy sunburst skive eller noget andet. Den er blot helt mat. Under kl. 12, der har vi lidt tekst. Der står Rolex Oyster Perpetual Date. Og på den nederste halvdel der over kl. 6, står der GMT Master 2, Superlative Chronometer, Officially Certified. Uret har en datovisning her ved kl. 3, og når man køber uret, vælger man selv, om man vil have det her forstørrelsesglas på eller ej. Som du kan se her, så har jeg valgt at få forstørrelsesglas på mit ur, og det har jeg naturligvis, fordi det så ligner mit GMT Master 2 mest muligt. Hvis jeg prøver at tilte uret lidt, så kan vi se, at forstørrelsesglasset rent faktisk virker. Hvis man kigger ind under her, kan man se, at tallene er noget mindre, end når man ser dem gennem forstørrelsesglasset. Så det forstørrer altså fint. Datoen er sort på en hvid baggrund, så den er let at læse. Uret har tre viser, og som du kan se, er timeviseren den såkaldte Mercedes-viser. Der er lume på viserne. Men det kan vi vende tilbage til lige om lidt, hvor jeg vil forsøge at vise, hvordan det fungerer. Når jeg siger, at uret har tre visere, så er det fordi, at GMT-viseren hernede, den ikke er aktiv. Det er bare et stykke fladt metal. Og hvis jeg tilter uret lidt, kan man måske se, at den ligger fladt ned mod skiven. Og altså ikke vil kunne komme forbi den her timemarkør kl. 4, hvis den var aktiv. Timemarkørerne er de klassiske runde og aflange, og så har vi lige trekanten deroppe ved kl. 12. Som du kan se, så er det ikke bare trykt, men de er hævet, og det giver uret en fin dybde på skiven. De er også lavet, så det ser ud som om, at de har en metalkrans omkring sig, men uden at jeg har nærstuderet det, så er mit umiddelbare bud, at der er tale om metalstykker, hvor der bare er sat et hvidt klistermærke på. Dog er det således, at timemarkørerne også er med lume, så det får vi også at se om lidt.
Uret er som nævnt lavet af stål. Det er rustfrit stål. Det er børstet både på siden og her på toppen. Og det samme tilfældet her på indersiden ved urskiven. På hjemmesiden, hvor jeg har købt uret, står der, at glasset er mineralglas, så er altså ikke noget safirglas her, hvilket jeg heller ikke lige havde forventet. Kigger vi på ydersiden af uret her, så er den lavet som en lynette, og jeg synes faktisk, de slipper ret godt fra det med de her forsænkninger. Det er ikke lavet så fix, så lynetten kan drejes, men det gør jo heller ikke så meget, og heller ikke når GMT-hånden nu ikke er en aktiv hånd. Der er ikke nogen krone på uret her, så lad os vende det om og se, hvordan vi stiller tiden og datoen. Så kom vi til urets bagside, og hvis man ellers skal kalde det her en bagkasse, så er der tale om en tynd stålplade, og vi har et hul til ophænget heroppe. Der er et hul ind i midten her, så vi kan se på urværket, og der sidder et klistermærke, hvor der står Rolex Oyster Quartz. Men det vi skal udlede af det her, det er selvfølgelig, at der skal et batteri i. Og som I kan se her, så drives det af et AA-batteri, som jeg allerede har fået sat i. Helt som forventet, som på alle andre vægure, så er der en lille drejeknap her, og det er her, man indstiller tiden. Man kan godt indstille datoen ved at dreje viserne frem til den ønskede dato, den nås. Men uret har heldigvis en quickset-funktion, som sidder hernede. Det er et drejehjul, som man drejer, og den skifter så datoen med det samme. Men det viser jeg lige om lidt, hvordan det fungerer. Jeg har ingen anelse om, hvor lang tid uret kan drives af det batteri, der sidder her. Men jeg tænker egentlig, at det har en ok levetid, inden det skal skiftes. Da jeg ikke har testet uret endnu, ved jeg heller ikke noget om, hvor præcis det er. Og altså, om det således vinder eller taber tid. Jeg tror, jeg tester det et par dage, og så kan jeg få sat en tekst ind her i videoen, når jeg uploader den. Så er vi tilbage til forsiden af uret, og efter der er kommet et batteri i, er det heldigvis begyndt at gå. Jeg vil lige prøve at dreje lidt på viserne, så vi kan se, at datofunktionen selvfølgelig virker. Og da vi er omkring kl. 12 om aftenen, så er datoen allerede nu begyndt at skifte i takt med at køre frem mod midnat her. Og der faldt den i hak. Som jeg også sagde, så var der en quickset-funktion til indstilling af datoen. Og den kan jeg også lige prøve at dreje på, så vi kan se, at den også virker. Det fungerer også, som det skal. En ting, som du måske har bemærket her, efter det er begyndt at gå, og som er super fedt, det er det her visuelt tilfredsstillende sweep, som sekundviseren det har. Der er altså ikke nogen tikken her. Det betyder også, at uret er helt lydløs. Så er du meget lydfølsom, så bliver du altså ikke generet af nogen tikken fra det her ur. Det var, hvad der var at sige om væguret, så lad os prøve at lave en sammenligning med armbåndsuret. Det her Rolex GMT Master 2 i kogudgaven var i produktion fra 1989 til 2007. Og som jeg sagde tidligere, så er det her fra omkring 2004. Men grunden til, at jeg siger det, den vender jeg tilbage til lige om lidt. Ved første øjekast ser alt meget fint ud, når vi sammenligner de to ure. Og da jeg har valgt væguret med forstørrelsesglas, så er den del også lige i øjet. Teksten på skiven af væguret er helt klart godkendt. Der er alt den tekst på væguret, som der også er på armbåndsuret. Og fonten, den har de også ramt ok, så det vil jeg ikke klage over. Viserne og timemarkørerne ser også rigtig godt ud. Dog virker minutviseren på mit armbåndsur til at være forholdsmæssigt en lille smule længere og tyndere, men det er helt klart en detalje. Kigger vi på lynetten, så har den naturligvis den sorte og den røde farve, som også er på armbåndsuret, så det er som det skal være. Men fonten på tallene på lynetten, de er anderledes på væguret end på mit armbåndsur. Det skyldes, at fonten, der er brugt på væguret, matcher den, der er brugt på GMT-modellerne i dag, og altså ikke den, som blev brugt på mit ur her, som der som sagt er fra ca. år 2004. Det er en detalje, jeg lever med, og selvom det ikke er 100% tro mod armbåndsuret, så synes jeg faktisk, at den nye font er lidt federe end den gamle på mit ur. Med det sagt, så synes jeg, at vi nu skal kigge lidt nærmere på lumen på de her ure her. Her er der så et lumeshot, og som nævnt, så er der lumen på både viserne og timemarkørerne. Selv den inaktive GMT-hånd på væguret har lumen, som det kan ses nede ved timemarkøren omkring klokken 4. Det var både en sammenligning af væguret og armbåndsuret og et lumeshot. Men vi skal naturligvis også lige omkring plusserne og minuserne ved væguret her, og jeg synes, vi skal starte med plusserne. Når man laver en model af et, i det her tilfælde, Rolex-ur,
så skal det naturligvis ligne det pågældende Rolex-ur. Det synes jeg helt klart, de generelt er lykkedes rigtig godt med, uagtet at fonten på lynetten ikke er den helt rigtige. Jeg synes, det er mega fedt, at de har valgt også at lave en dato på uret. Jeg ved godt, det er en funktionalitet, som også findes på Rolex-ur, men det er alligevel super cool. Kigger vi på sekundviser, så er det også virkelig fedt, at den har det her bløde sweep, og ikke bare et tæk, som på mange andre traditionelle væg-ure. Og netop det, at den har det her sweep, det gør, at uret er meget støjsvagt. Faktisk kan du overhovedet ikke høre, at det går, så det er også rigtig dejligt. Så synes jeg også, at det er en super detalje, at der er lume på uret. Jeg ved ikke, om jeg nogensinde kommer til at bruge det, men jeg synes bare, det er fedt, det er der. Som alle andre væg-ure, så har det her naturligvis også et kvartsværk, og det betyder selvfølgelig, at du kan lade det sidde på væggen, uden at skulle have det ned og indstille det i tide og utide. Jeg synes, det er fedt, at uret er lavet rustfrit stål, og ikke bare en billig sølvgrå plastik. Det gør, at kvaliteten er meget bedre, og det selvfølgelig er mere vellignende i forhold til det armbåndsur, det er baseret på. Jeg har ikke nævnt prisen, men det gør jeg nu. Som du nok har regnet ud fra de to pakker i indledningen, så har jeg købt to uger. Jeg har købt de to uger samtidig, og de har kostet mig i alt 178 €. Med fragt og så videre, så løb de op i 243 €, så altså ca. 1.800 kr. For dem begge to, eller 900 kr. Per styk. 900 kr. Er naturligvis mange penge for et væg-ur, når du kan købe et for 30 kr. I eksempelvis Jysk. Men når jeg synes, det er et godt køb til prisen, så er det fordi, du får så meget mere end bare et almindeligt væg-ur. Jeg er sikker på, at jeg vil blive rigtig glad for det her ur, hver gang jeg kigger på det. Og så vil jeg tænke, fedt ur, hvor er det bare godt at købe det. Det er måske at strække den lidt, men det kan næsten nydes som et maleri eller noget lignende, i hvert fald hvis du elsker ure. Du får formentlig et væg-ur, som ikke mange andre har, og hvis du kan lide at tale om ure, så kan du næsten være sikker på, at det vil være en showstarter hertil, når du har gæster på besøg osv. Det er svært ikke at lægge mærke til uret, og ikke at kommentere på det. Det var plusserne ved det her ur, men lad os tage et kig på de minuser, jeg synes der også er. Jeg skal naturligvis nævne fonten på lynetten. Den er ikke 100% i skabet. Så er det et absolut must for dig, at uret ligner 1:1, så er det her naturligvis et minus. Selvom forstørrelsesglasset har en funktion, og det er meget tro mod originalen, så kan jeg godt forestille mig, at datoen kan være svær eller måske endda umulig at læse fra forskellige vinkler på grund af netop forstørrelsesglasset. Men det er en kompromis, du må indgå, hvis du vil have et mest muligt vellignende ur. Datoen i sig selv synes jeg som sagt er virkelig fedt, men du slipper ikke for at tage uret ned fra væggen og indstille datoen de måneder, hvor der ikke er 31 dage i måneden. Det samme gør sig naturligvis gældende med armbåndsuret, men det kan være en kende mere besværligt at skulle have et ur ned fra væggen, end blot at dreje på en krone på et armbåndsur. Til sidst vil jeg sige, at det her ikke er et ur, jeg har købt hos en autoriseret Rolex-forhandler. Og som jeg sagde indledningsvis, så er der delte meninger i forhold til at købe netop sådan et ur her. Og det er bestemt også helt fair. Men alene af den grund kan det være et minus i sig selv for nogen. Det var et væg-ur i form af en model af et Rolex GMT Master 2. Som jeg sagde indledningsvis, så har jeg købt det væg-ur her, fordi jeg har ønsket mig en makker til det her. Hvis jeg ikke havde haft det her, så tror jeg heller ikke, jeg havde købt det her. Men jeg forstår udmærket godt dem, der køber det her, selvom de ikke har det her. For uret her er faktisk et rigtig fedt ur i sig selv. Hvis du har et armbåndsur, som du ønsker at købe en makker til i form af et væg-ur, så er min anbefaling helt klart, at du skal gøre det. Der er så mange plusser ved det her ur her. Hvis du ikke har et armbåndsur, som du kan købe en makker til, så kan det her ur godt være interessant alligevel. Og det skyldes, at uret isoleret set er et rigtig fedt ur, og mange af de plusser, jeg nævnte, er jo gældende, uagtet at du måske ikke har et armbåndsur, der matcher. Så til alle, der overvejer sådan et væg-ur her, kan jeg kun sige, køb det. Det er muligt at købe andre væg-ur end modeller af bare Rolex, så kig dig omkring på nettet og se om ikke der er et, du synes, der er fedt at have hængende derhjemme. Jeg er som sagt rigtig glad for det her køb her, og det vil glæde mig hver gang jeg kigger på det. Måske bliver det endda lidt ligesom med et nyt armbåndsur, at jeg kigger på det, ikke nødvendigvis for at se hvad klokken er, men bare for at nyde uret i sig selv. Det var hvad jeg havde til dig i denne her video. Jeg håber du synes det var værd at bruge tid på at se med, også selvom der ikke var tale om et armbåndsur. Og som sædvanligt, du må hjertens gerne skrive en kommentar til denne her video. Du kan være sikker på at jeg læser dine kommentarer, og jeg skal også nok skrive tilbage til dig. Du må også meget gerne abonnere på min kanal,
Og hvis du trykker på den fine lille klokke, så er du sikker på at få en notifikation og ikke gå glip af, når jeg uploader min næste video. Men endnu en gang, tak fordi du så med, og have det godt, til vi forhåbentlig ses igen. På gensyn.